Noget andet, der irriterer mig helvede til, det er, at jeg går hen og bliver det, nogen vil kalde fremmedfjendsk. Og den ved jeg godt, jeg står helt alene med. Men det er meget op i tiden, og jeg synes, vi skal snakke om det. Og jeg ved ikke, har I lagt mærke til, hvor mange nordmænd vi har fået heller andet? De er over det hele. Nede i Netto på universiteterne og på landsholdet. Står de der. Hørt det. Forfærdelige mennesker. Og jeg kan ikke lide, prøv, det er jo dem, der er de farlige, det skal I huske. De er formen farlige. Man kan ikke høre på en nordmand, om han er fucking sindssyg. Eller om han bare lige er glad. Jeg har selv oplevet det. På et tidspunkt, der satte jeg ombord på Oslofærgen, hvor de havde gang i en fucking bombetrussel. Og så kom den her besked ud af højtaleren. Ja, god kveld alle sammen. Dette er kapteinen. Jeg skal gjøre oppmerksom på, vi har akkurat fått inn en telefon med en bombetrussel. Og jeg skal be alle passasjerer om å forholde seg helt rolig. Til vi kommer tilbake med mer info. Takk for det. Vi var helt rolige, det var vi. Vi så godt nok, når nordmænd der begyndte at løbe på et tidspunkt. Vi tænkte, det er garanteret, fordi der er bilsprog ned i tax-free'en. En sidste ting, der irriterer mig grænseløst, det er, at jeg begynder at gå rigtig meget til lægen. Og det er jeg, fordi at jeg vil bare rigtig gerne væk hjemmefra. Så kører jeg ned til min læge, og så der snakker med ham. Og så sidste gang, jeg var dernede, der fik jeg en ret ubehagelig diagnose. Jeg fik at vide, at jeg var blevet tyk. Og det ramte mig hårdt, jeg lige har regnet med. Så da jeg kom ud inden for lægen af, så står jeg ude ved min bil, så tænker jeg, at det skal han ikke få lov til at bestemme ham der. Det får jeg lige en sekundær vurdering på. Er sådan en anden professionel, jeg kender. Så jeg kørte lige hjem til min mor. Og forklarede situationen. Og så viser det sig, at jeg er lige nøjagtig, som jeg skal være. Det var alt for mig. Tusind tak. Jeg hedder Benjamin Jeppesen.